Jeg sidder nu her med Big Fat Snake på Sølunds tredje dag. Og hvorfor hedder I egentlig Big Fat Snake? Ja, det er jeg glad for, at du stiller det spørgsmål, fordi det er jo et spørgsmål, som vi har blevet stillet rigtig mange gange, og hver eneste gang har vi løjet omkring det. Nu kommer sandheden. Nu kommer sandheden. Nu kommer den rigtig, rigtig, rigtig forklaring. Og det er rigtigt. Du ved godt, vores keyboardspiller, ham med brillerne, der sidder der ved siden af, ikke? Vi er opkaldt efter hans tissemand. Tror du ikke på det? Nej. Nej, okay. Det er måske heller ikke helt rigtigt. Det er faktisk ikke. Nej. Det er fordi, det er noget med en sang. En gammel sang som med Bob Dylan, som vi har opkaldt den efter. Så det er lidt kedeligt i virkeligheden. Den anden forklaring er sjovere. Ja. Hvem er de rigtige Big Fat Snake? Jamen, hvis du tænker på, hvad der er rigtigt og forkert, altså, så kan det godt være, at der er mange forskellige Big Fat Snake. Men altså, lige nu er det, synes vi, det er også fem, der sidder her, der er de rigtige. Det er i hvert fald sådan, os, der har været længst med omkring. Og vi spiller jo kun Big Fat Snake-sangen. Så jeg vil synes det... Er det ikke os? Du ligner der også. Morten, du ligner der også en fra Big Fat Snake. Det og Asger ligner en fra Big Fat Snake. Og Jens og Anders. Så der er kun os. The one and only Big Fat Snake, de sidder her. Hvordan har I det med, at nogle kalder jeg for det syngende fadølsen, ikke? Det har vi det rigtig, rigtig godt med. For 25 år siden, der arbejdede jeg, der var jeg ansat ude på bakken, og ham, der havde ansat mig, han hedder Anders Blikfeldt, og han sidder herovre, og der drak vi rigtig meget fadøl, og der er overhovedet ikke noget galt med fadøl, undtagen hvis det er dovent, men det er vi jo ikke, så derfor synes jeg, at det syngende fadølsindlæg, det er faktisk det navn, der dækker aller, aller bedst. Det er korrekt. Ding, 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 ding. Svaret korrekt. Hvilken musik vi er inspireret af? Det er vel alt fra rhythm and blues til gammel blues og ny blues og rock. Og sømands blues. Og jazz. Jeg tror, vi går hele raden rundt simpelthen. Også fordi der er så store aldersforskel på os. Relativt. Så jeg synes, vi dækker hele spektret. Jeg kommer med det unge islet. Og det er gangstativen, de kommer med noget gammelt. Jeg kommer bare med et udslet. Så det må være det. Så er der unge udslift. Udslift. Synger jeg stadigvæk de gamle sange, som Peter skrev før, han forlod gruppen? Ja, det gør vi faktisk. Jeg tror, vi spiller stort set de samme sange, som vi altid har gjort. Eller det gør vi jo ikke, men det, vi ser ikke på, hvad, om det er nogen, han har skrevet, eller om det er nogen, vi har skrevet, eller hvordan det er. Vi synger dem, vi har lyst til at synge. Nu til alvorligt. Hvorfor forlod han i gruppen? Hvorfor Peter forlod gruppen? Ja. Det var fordi, vi ikke kunne blive enige om, hvordan vi skulle være sammen i orkestret længere. Hvilket nummer er mest kendt for? Ja, altså, vi kommer nok ikke udenom, at Bon Swammerdam i hvert fald er et af de, sådan, dem folk synger med på. Og måske hvis nogle folk ikke kender os så godt, så kender de så os måske fordi, eller når vi spiller det nummer, når det er dem med dem med den. Det er dem med den. Ikke? Men vi synes jo også selv, at vi har mange andre gode sange, som vi er kendte og berygtede for. Så der er jo rigtig mange at tage af fra alle de plader, som vi har fået lavet. Forfærdelig mange, eller mange forfærdelige plader gennem 17, 19, 20 år. Hvem fik idéen til Bon Swammerdam? Det kan jeg godt fortælle, for jeg var der faktisk. Det var Anders og jeg, vi stod ved en pølsevogn og fik os en fransk hotdog. Og så fik han idéen til den sang. Det er ikke rigtigt. Det var en pariser-toast. Det var ikke en fransk hotdog, det var franske kartofler. Og vi havde lige spist et fransk brød og en pariser-toast. Så ej, det var faktisk ikke helt sådan, det var han. Han glemmer meget, ham Asger. Men det var faktisk mig, der skrev den sang for mange, mange år siden efterhånden. Ja, siger de alle sammen. Det var noget med... Jeg ved egentlig ikke rigtig helt, hvad det er. Det er så længe siden. Det ved jeg. Men det var mig, der fik idéen. Jeg havde et gammelt disco-dasko-ovl, og det var godt til at lave den på.
Men det er ikke længere siden, end jeg kan huske, at du så sagde, Anders, dengang, at det nummer, da vi skulle ud og spille, ej, det skal vi nok ikke spille live. Det dur nok ikke. Det kan vi nok ikke. Kan du huske det, Anders? Er det rigtigt? Jeg husker intet. men så prøvede vi at spille det, og så gik det alligevel, og nu har vi så spillet det lige siden, ikke? Hvad synes I om at komme her og spille her på Sølund? Jamen, jeg synes, det er dejligt. Som vi lige sad og snakkede om før, det er jo... spiller musik ligesom alle andre steder, men folk, der er her, det giver den lidt mere gas og kommer for at have det sjovt. Og måske ikke så beregnende eller sådan afvente på, hvad der skal ske. Men sådan tager tæten fra det samme og med det samme og fyrer den af. Det kan vi godt lide. Og vi kommer gerne igen. Hvordan ser fremtiden ud for Big Fat Snake? Den ser lysende ud. Vi tager rundt på sommertur nu her, og så går vi i gang i løbet af efteråret, tror jeg, og måske lidt til sommer også med at lave nogle nye numre og indspille lidt til, hvad der forhåbentlig bliver til en ny plade en dag. Jeg vil gerne sige rigtig mange tak. Det var en fornøjelse at få lov at tale med dig. Det var nogle gode spørgsmål. Tak. Og godt spurgt også. Jamen tak, og fortsat god festival.